byde både på et over... Det ene hold jagter top 6, det andet hold jagter overlevelse, men der kunne altså kun være én vinder på Seefeld Park. Og ja, vi var på Seefeld Park, selvom det her i starten lignede, at vi var på Camp Nou. Fordi det her mål, det er simpelthen brilliant sat op af Randers FC. Det starter, kampen starter således efter en halv time spil, hvor Marvin Ekko kommer for enden af Tosin Kehinde indlæg. Et super flot holdmål her af Randers FC. Så hopper vi til anden halvleg en time ind i kampen, fordi her der fik vi kampens dramatiske højdepunkt. Mathias Nielsen stiger til værs her, og han bruger i hvert fald ifølge Anders Poulsen albuen, og det giver altså hans gule kort nummer 2, rødt kort til Mathias Nielsen. Jeg vinder klokkeklart duellen, og jeg føler også, at jeg kigger på bolden hele vejen. Jeg går regelmæssigt ind i duellen, selvfølgelig er der fart på, men jeg rammer ham altså ikke med albuen. Og her efter en times spil, ja, der startede kampen så for Lyngby, fordi 11 mod 10, der begyndte de pludselig at få chancer. Den første her til indskiftet, Emil Nielsen, der absolut skal have panden den her ind til 1-1. 1-1, det kom de dog på kort efter, fordi at VAR, de skulle selvfølgelig på banen også i den her fodboldkamp. Men i dag, der var det altså også med rette, fordi Anders Poulsen, han kunne gå ud og se den her situation igen, og så kunne han se, at der altså var hånd på det her indlæg og korrekt straffespark, som Emil Nielsen, han fik sat ind det første straffespark siden Nicky Bille Nielsen scorede for 3 år siden på plet. Vito Hammershøi Mistrati skal score her for Randers FC, men i stedet så må han kigge den anden vej, hvor Emil Nielsen, han glider igennem. Vi er kort før kampen skal fløjtes af. Magnus Kaastrup får pludselig muligheden, og værsgo, han gør det, som Vito Hammershøi Mistrati ikke kunne. 2-1 Lyngby. Emil, han tager et rigtig godt rush op ad vanen med bolden. Vi kender ham for det rigtig hurtigt, og så får han lagt en god af til mig, og så en berøring, og så som Beckmann siger, så er altid en inderside afslutning over det lange hjørne, så går den ind hver gang. Det er dårligt arbejde også lidt også ude på bænken, eller det er det, fordi der skulle vi måske holde lidt flere tilbage. Et point, det kunne stadigvæk være brugbar, og det mindede jo helt sikkert omkring det, vi også modtog mod FC Midtjylland, og det var lidt unødvendigt. Der skulle vi have et eller andet sted lige hjulpet drengene inde på banen, i stedet for at have, ja, nu næsten siger, satset det hele derop, sådan at vi endte i en mand op på midten af banen, og de ender med at gå ned og score. Det er jeg rent faktisk rigtig træt af. Det plejer jo at være et bundhold slået og tabt i kampe, hvor man ikke lige rammer dagen, men i dag der får jo 3 point. Det er en helt ny, et helt nyt Lyngby, det her. Ja, altså jeg vil sige, vi tænker ikke som et bundhold. Altså, man kan sige, hvad er det at tænke som et tophold, ikke? Altså, men vi tænker hele tiden positivt, og vi tænker hele tiden på at optimere. Vi tænker hele tiden på de muligheder, vi har foran os, og er ikke bange for noget. Og det er den stemning, der er kommet i Lyngby. Hele Lyngby, vil jeg sige. Hele klubben rykker sig lige nu. Brøndby, der er jo vandt klubbernes første mødesæson tilbage i oktober. 2-1 blev det ved den lejlighed inde i parken. Skud mulighed der til Darami. Ja, det får han måske i 2 omgange her, det vind. Med hælen videre til Darami, der vender rundt med venstrefoden, og så er det en lap. Han får på hånden, eller på bolden der. Marvin Svæbe, det er en stor redning, for den bliver rettet af undervejs. Jesper Lindstrøm, der får i første omgang afslutning der. Efterfølgende Michael Ure, der løber dybt ind bagved. Og det er faktisk en pæn chance, ja, det er en pæn den der chance til Brøndby. Men ja, det er Lindstrøm, der starter det. Ja, det er en kæmpe stor chance, vil jeg sige. Ja, det er Svind, der forlænger den der. Det er en stor mulighed til FC København. Victor Nielsen, der kom flyvende ind, men ikke fik ramt på bolden. Og her er det Lindstrøm med afslutning. Den bliver taget der med foden af Jonsson. Men godt spiller Brøndby i den sekvens der. Her er det Lasse Wien, der farer stadig Lasse Wien. Med mulighed, han skal sparke sig. Wien! 1-0 til Brøndby. Var det godt. Han havde kun 1 for øje, det var at komme ind centralt, hvor han virkelig kunne gå ondt på forsvaret hos FC København. Og det gør han så på den der måde. Det er så overlegent lavet. Og den kommer rigtig fint ind af, og så bliver der mindst handen udlignet, og naturligvis, det kan ikke være anderledes i den her store skrivning omkring derbyet her. Kamil Wilczek kan lade være med at juble. Jeg har respekt for sin tidligere arbejdsgiver. Ja, den skal han ud og kigge på. Det er godt nok en af de prekære her. Er der arm på i forbindelse med, at man skaber en chance? Det er det der. Ja. Så kan målet ikke stå ved magt. Ja, det er godt.
Ja. Den er nede. Han høj bold. Svæver. Han får en albu der. Så kommer han ud på skærmen igen. Ja. Det må han ud og kigge på. Det bliver strafspark. Ja. Til Brøndby. VAR, det har virkelig ikke været FC København mildt stemt. Ja, den sætter han stensikkert. Sit et, maskerne, og 2-0 til Brøndby. Og dermed så vi også sige, det game over for FC København. Ja, det er Bundo, der ligger den der sted. Børgeit får ikke den der langt nok væk, og så er der måske en mulighed. Ui, og så ligger den hætmaskerne stadig. Der banker den der op i nettaget. Vi har drama i Brøndby. Det kan godt være, det har været pivringen fodbold her efter pausen. Jeg skal love for, at der er blevet åbnet for historiebogen. Den historiebog med de gode historier. Ej, den bliver drama. Børgeit får ikke givet den godt nok. Bolden ender for fødderne. To gange. Der to bang. Gange. To forsøger. Bum, så ligger den derinde. Nu skal du ned og kigge på skærmen igen. Jeg tror altså, Vind står i strafbar. Ja, han er offside. Ja. Så den bliver også... Børkart. Han bliver selvfølgelig presset af Vind. Ja, så han har indflydelse på spillet. Han har indflydelse på spillet. Det er i hvert fald helt sikkert. Ja. Så den bliver også annulleret. Der er han peger ind på pletten. Okay. Ja. Det må nok sige. Sanka går ind i den duel. Hårdt afslutning der for Wilczek med højre foden. Andreas Max, en hektisk og dramatisk afslutning på det her derby. Det skal vi nok tale om, men først og fremmest så får I altså en sejr. Hvordan er det? Alfa omega. Specielt at vinde mod FC, det betyder alt. Og hvad er det, der bliver afgørende for det? Jer, der tager alle tre point? Jeg synes, det her er en rigtig lige kamp, der bliver fightet. Så har vi marginalen på vores side i dag, må man sige. Så det er derfor, vi tager sejren. Og den her afslutning, som bliver så hektisk og dramatisk, og der er flere VAR-kendelser, hvordan oplever du den? Ja, igen, hektisk. Man ved ikke, om der er mål eller ej. Men det er om at holde fokus, når bolden bliver sat i gang, og vi er igen, vi havde marginalerne på vores side i dag, det må vi også anerkende, men dejligt med 3 point. Du er selv involveret i straffesparket, hvor du får en albu i hovedet. Hvordan oplever du situationen? Jamen, jeg kan mærke, at jeg får en albu i hovedet. Mere er der ikke at sige til det. Så er I 7 point foran FC København nu. Hvad betyder det for jer? Jamen, selvfølgelig. Det betyder en del. Vi ved godt, at vi skal møde FCK igen 2 gange, så... Ja, sådan er det, og vi skal bare køre på, fordi at hvis vi kører på, så ser det godt ud. Vi får intet med herfra, og vi gik efter 3 point og spillede en god første halvleg og spiller en okay kamp herude, men marginaler. Hvad er det så, du står og slår ud med armene for nu? Jamen, jeg har lige set den ene situation. Det giver bare ikke mening. Altså, jeg kan bare ikke få det til at give mening. Hvilken situation er det? Den med Jonas. Altså, så vidt jeg kan se, så rammer den den arm først. Altså, jeg siger ikke mere. Det var 2 tophold, der begge kom med skuffende kampe i bagagen frem mod i dag, og det var et FC Midtjylland-mandskab med flere ændringer i startopstillingen. Mest bemærkelsesværdigt var det, at FC Midtjyllands bedste mod Lyngby, Jesper Hansen, var braget til dagens kamp. I stedet så var det Jonas Løsler-Finn mellem stængerne. Det var trist. Det var ikke lige noget, jeg havde set komme op til AGF-kampen. Så jeg er selvfølgelig overrasket og skuffet, at solen ikke skinnede på mig i dag inde på banen. Den nye mand i målet og resten af FC Midtjylland-holdet fik en rigtig svær start på den her kamp, fordi efter små 9 minutter, der er det AGF, der kan bringe sig på 1-0. Selvfølgelig Patrick Mortensen, der med sin 12. scoring i den her sæson, bringer sig op som ene mand i spidsen af topscorerlisten lige imellem de 2 stærke FC Midtjylland-forsvar. Og AGF, de fortsatte altså det gode spil her. Det giver links, der næsten kan gøre det til 2-0, men Jonas Løssel, han er klar inde i kassen. FC Midtjylland spillede en forfærdelig første halvleg. Det her er
faktisk det nærmeste, de kommer en afslutning i de første 45 minutter. Kan Justes afslutning, der ender helt ude som et indkast. Ikke en halvleg, der var værd at huske. Anden halvleg blev en lille smule bedre her i Vandre med afslutningen, men det er stadigvæk AGF, der presser på, og her der burde det måske oven i købet være blevet til 2-0. Kevin Dix er sikkert ikke helt klar over, hvor stor den her mulighed den egentlig er, men det kan vi lige se her. Den der skal han selvfølgelig gøre mere ved. Bliver nok lidt overrasket over, at bolden kommer i situationen. FC Midtjylland lignede et hold, der manglede vilje, energi og intensitet, og vi skal næsten 70 minutter hen, før at Erik Svjetchenko han kommer med den første viljeaktion i den her kamp. Jonas Løssels præstation, den var der til gengæld ikke noget at sætte finger på her. Det er en god redning, ellers også fin afslutning fra Jon Thorsteinsson. Men Jonas Løssel, der jo altså havde overtaget målet i dag til fordel for Jesper Hansen, han viser, at han også kan være værd at satse på. FC Midtjylland håbede på en lille smule varhjælp i de sidste minutter her, vil de rigtig gerne have et straffespark. De mener, der er hands på Julsgaard, men det mener varvognen altså ikke, og dermed så ender det 1-0 til AGF. En skuffende præstation af FC Midtjylland, og selvfølgelig stor glæde i AGF-lejren. Vi er meget skarpe i alle vores positioner i forhold til deres angrebsspil. Og stærkt duelmæssigt mod dem også, som man skal være, og så forsvarer vi også på dødbold og langt indkast helt fantastisk. Så det var en rigtig stærk præstation ovenpå nu, hvor der blev rejst en masse spørgsmål omkring, om hængslerne var røget af og sådan nogle ting, men de spillere, jeg har lige nu, der er ude af hængslerne ikke er. Først og fremmest så savnede jeg noget energi og noget ild i øjnene på de her mennesker og på de her drenge. Savnede noget samhørighed og noget fællesskab, en team spirit i forhold til at løse de ting, der skal ske ind på banen. Jeg har jo set Magnus Kofod i hvert fald med en tør vrist. Svirpe sin bold over muren. Øj! Sikke drøn! Han har ingen chance for at reagere på den derinde, Dellert. Han er helt væk. Det er jo vidunderlig spark. Ren vrist. Og så falder den lige ned til ud, som om den går over, og så rammer den helt op i krydset modsat. Hallo Hansen. Nu til Jakob Bus. Bolden over i bagerste område, hvor Nicolas Dyr ligger. Øj! Der var så meget bred kropsholdning her. Lad os se her. Altså, vi kan se, at der er klar arm på. Det er der helt klart. Og den er uden for kroppen. Og den bliver sat iskoldt. Luka Prip, som altså har den her udsøgte sparkteknik, og også iskold for pletten. Så Dick med en maskeret aflevering ind. Schellerup. Fint små træk fra Schellerup. Flade ind, Erik Stor, René Dellert. Dobbelt chance, så det indfører Magnus Kofod Andersen, som fuldt fortjent får bragt balance i regnskabet her efter små 27 minutter spil. Ja, fin bold til Sadik. Tilbage til Kamaldin. På tværs, og herover. Det er kanon afslutning, men også er der vimmer en redning for Martin Dellert. Når Sadik kommer over på modsat side og kombinerer med Kamaldin, så sker der altså noget. Lad os se her. Drømmestart for FC Nordsjælland på anden halvleg, og det er fremragende timing i sit løb fra Sadik. Det er jo Kamaldin, og det er Sadik. Og dem, som tror, man ikke kan hætte, selvom man er en lille spiller, det kan man glemme alt om, for det kan Sadik. Spørgsmålet er, om han pynter på noget dernede, Flemming Petersen. Der skal i hvert fald justeres nogle ting i øjeblikket. Det hænger slet ikke sammen for FC Nordsjælland. Brian Hartz med det flade indlæg. Jonas Thorsen, den bliver taklet i mål. 2-2. Og det her tryk for AC Horsens, det bliver altså for meget for FC Nordsjælland. Ja, og man kan ikke andet sige, at de er kommet utrolig godt tilbage i kampen, AC Horsens. Vi er alle sammen utrolig skuffet. Jeg synes, at vi spiller en fin første halvleg, men så synes jeg, vi pisser det lidt væk i anden halvleg. Vi holder ikke fast i bolden. Vi gør ikke det, vi har aftalt i halvlejen med at køre den rundt om dem hele tiden, og så er det ikke nok til at slå AC Horsens. Vi kæmper også tilbage i kampen og formet kampen præcis som vi gerne vil, og synes, vi gør nok til at være skuffet over, at vi ikke får de 3 point. Godt spillet frem efter. Larsen ind til Djebali. Djebali med en afslutning, som shooter langs jorden og ind til Brunst. Skal tage hjørnesparket her. En er skruet ved venstre. Oliver Christensen bokser væk. Mokolli kan samle op. Han har tid til at vurdere, hvad han vil gøre. Han vælger det lille skudfinte. Mokolli med bud efter den fjerne krog. Lider går stadig råber bolden for den hollandske targetman. Lille fodrulling. Han kan næsten holde sig på benene. Det bliver frispark på kanten af feltet. Frispark på et rigtig godt sted til Mart Lider og OB. Djebali
Lister den i sidenettet. Det er ikke så dumt det der, og Vejlemurens deltagere står og kigger på hinanden og skoser hinanden for det her. En låne omstilling her, hvor Kolli centrerer. Ej, han spiller den bag. Sousa forsøger at chippe den med. Det er ikke så skidt tænkt. Er Sousa i en sensationel vending, og så bliver skuddet blokeret. Ja, han lige sluttet af med at sparke den op i krogen, så er det fuldstændig vanvittigt mål. Så mister de den jo her hele tiden. Så det sideskift, de gerne vil have, det har de jo ikke lavet. OB bedre i gang. Mark Lieder kommer godt omkring og forsøger ydersiden og sparker hårdt. Ja, det bliver den også. Bunds når den ikke. Panik i Vejle defensiv, når de overlever den her gang. Men OB er kommet ud med momentum til anden halvleg. Helt afgjort. Ja, specielt for OB. Der er kun to kampe tilbage for de øvrige hold til så at hente dem. Godt lavet, Vejle. Davidsen, den går hele vejen. Sousa! Forløsningen for Vejle, der scorer et afsindigt vigtigt mål i jagten på overlevelse i 3F Superligaen. Topscorer Allan Sousa på plads og på pletten. Holder den lige en gang. Der Engel spiller dybt. William Moore, Davidsen kommer og cutback-aflevering og fantastisk bagende af Sousa. Også en super god aflevering. Fakir trækker ligesom opmærksomheden til sig her. Og så kommer Sousa og rammer den bare. Fantastisk her. Jomka har plads til Onuka derinde. Jomka får en ny mulighed. To mand foran sig. Og Ramadani, den springer fra ham. Onuka stjæler den med. Onuka med muligheden. Onuka! Og så er der nyt liv i Nørreskoven. Den nye angriber, Gattemann Onuka, lukker det til 2-0. OB er sat til vægs. Der rammer der en, den bliver lidt for langt for den til spil. Det der træk, han tager indvendigt, det er forrygende godt lavet jo. Der springer den fra en heldig vind, så trækker han den vej ind rundt om Tverskov. Her gør han så det, Fagir ellers har gjort bedst, nemlig scoremål. Ja, de bliver ved med at arbejde hårdt for det. Ja, den er meget god den her. Det er lige ved, at nu kan prøve at tage den med hånden. Han bliver ved med at finde noget tid, Futsos. Ja, men det er også ved at være en underholdende kamp her. Ja, det er det, der er blevet efter scoringen til 1-0 allerede, synes jeg. Slutfløjt fra Putros. Vejle får et selvtillidsboost. OB får det modsatte. Nu er der kun et point imellem dem, og Vejle distancerer bunden, og det er det, der glæder det mest. OB skal pludselig til at finde på ekstra point for at kæmpe om top 6. Tobias Mølgaard, jeg skal ikke lægge ord i munden på dig, men jeg tænker, at det er en god fornemmelse, du står med lige nu. Det er en fornøjelse. Det er lige nøjagtigt det, vi havde brug for, så det er dejligt. Hvorfor er det, at I vinder 2-0 i dag over OB? Vi har også lidt marginaler. Jeg synes, de trykker os lidt ned, efter vi scorer til 1-0, men skide godt, at vores nye angriber han kommer ind og scorer. Jakob Mikkelsen, når du sådan lige spoler 90 minutter tilbage, hvorfor er det så, I ender med at tabe den her kamp? Manglende kvalitet. Vi er ikke dygtige nok på bolden, og derfor så lykkes vi ikke med at skabe nok målchancer, og så taber man en fodboldkamp. OB skal forsøge at holde presset her. Ferreira mod til en indlægsmulighed imod Van Wert. Og nedfald Kasper Kusk. Der er straffespark. Ardin Uslo smager på, hvad han så ind i feltet. Han synes, han så et straffespark til Tom Van Wert. Og dermed er jorden gødet for en drømmestart til OB. God indlæg. Først for Battelsen og her fra den anden side. Mistænkt offside på det første indlæg. Frem mod sammenstødet her, det skal selvfølgelig tjekkes, men der kan ikke diskuteres af, hvis ikke han er offside, så er der straffespark for det fejlindgreb fra Lawrence Thomas. Det vil jeg helt klart også mene. Han har scoret 6 gange, og er på den måde egentlig OB's topscorer. Han har scoret på 40% af sine chancer og skud, men det her får han ikke lov at gå videre med, for der er offside. Her er bevismaterialet ledet fra selve VAR-bilen. Han henter. Og forsøg på at smide den ind. Det bliver til et indlæg i to omgange. Appeller i Sønderjyskelejren for, at han bliver fældet derinde. Der er som om, Peter Buch Christiansen. Så om, at han lige bliver forhindret lige at sparke den ind. Eskesen kaster ind i langt. Det er godt hættet videre. Forlænget. Anders Gård Jacobsen, den bliver reddet på stregen. Anden stor mulighed til den tidligere OB-bomber her på Aalborg Portland Park. Fra sin position i højre ind og skal skabe spillet, som han har fået besked på. Afleveringen er fin til Samuelsen, der forsøger at liste sig vej igennem. Kus på kanten, spidsvinkel, han får den klemt ind i straffesparksfeltet. Gartenmanden gør sig bred. Kusk chipper den frem, og det er nærmest til sig selv. Kusk kommer rundt om Thomas. Kusk ind mod Van Wert! Og så rammer han sidenettet.
Der var et glimt af genialitet fra Kusk i de her bevægelser, med lige nøjagtigt en for dårlig vinkel fra Van Wert til at komme på tavlen. Uden at OB for 11 år får skabt noget. Pallesen. Pritsa ligger der. Børstingen kommer på den. Der er et sammenstød derinde. Der er i hvert fald en kontakt mellem Børsting og så Simonsen, der slås som pladsen omkring bolden her. Det er en mulig hovedskade, i hvert fald til Simonsen, og derfor fløjtes der af. Han står så over Simonsen. Det gør han. Ved du hvad? Den tror jeg, han skal ud og kigge på. Skal han ud og kigge på? Den skal han ud og kigge på, den der. Ja. Det er farligt spil. Benet er højt fra Simonsen. Hvem har ret til at spille den bold? Det er det, han skal kigge på. Han har bestemt sig at Oslo. Han har kigget på skærmen. Han dømmer et straffespark til OB. Lawrence Thomas har ikke reddet et eneste af de 7 straffespark, han har stået over for indtil videre. Fossum scorede for nylig. Fossum sætter den! OB er på vej mod definerende 3 point og den første sejr under Cifuentes. Under dramatiske sidste sekunder her i Aalborg. Lykkes det måske at hænge på det her? Vedersholm rokker sig også nok til, at han skal have en snak. Det bliver simpelthen intet ringere end en direkte rødt, tror jeg. Ja, direkte rødt til Glenn Riddersholm. Han bliver smidt ud her, Glenn Riddersholm. Jeg synes egentlig, han har holdt sig i skinnet i dag i forhold til seneste OB, hvor han skabte sig, men det er der, han vælter fjerdommerens bord her. Den er ikke til diskussion. Alt, hvad der kan kravle og gå, undtagen målmanden, er med fremme. Panik derinde i straffesparksfeltet. Det bliver reddet! Rinde med et riv af den anden verden! Pilleren, den er væk! Slutfløjt i Aalborg. OB finder den første sejr under Cifuentes, og hele deres sæson er genoplivet ved et drama til allersidst. I FC Midtjylland hjemme tabte mod AGF.